Philip! Godt gasset, mand! Hvad fanden laver du, mand? Du gør sådan her, når vi starter. Ja, Philip, prøv lige at høre. Nu skal du løbe til der, okay? Ja. Okay. Okay, er det fra målet hen? Philip! Er det fra målet? Skyder du fra målet? Okay. Hvad fanden laver du, mand? Han faldt ind i målet. Okay. Boomerang. Boomerang. Sæt den først sådan der igen. Okay. Den fløj høj, mand. Godt. Nej, ikke. Nå, godt. Okay. Nu skal vi ikke vise til dem der siger også, hvordan din boomerang ser ud. Altså. Se. Den er mega sej. Og hvad står der på? Boomer. Let action. Let edition. Altså her. Hamleys to see birthday. Okay. Birthday. Okay, skal vi ikke sige morgen? Hvad? Skal vi ikke sige morgen? My mind? Er det så?